Hej, vi står foran et Thermex fjernvarmeanlæg. Hvis der skulle være problemer med at få fyldt vand på sit centralvarmeanlæg, kan man her få at vide, hvordan dette kan gøres. Her har vi barne. Den er lidt lav, den står nede på 1 bar. Så derfor vil jeg prøve at få fyldt vand på, således at den kommer op og stå i det røde felt mellem 1,5 og 2 bar. Dette gøres via en slange. Man har for eksempel på dette anlæg har man en slange der, som kører op under en varmvandsbeholder, hvor man har en lille split herinde, hvor slangen sidder på. Denne split drejes med en polygriptang eller noget andet værktøj, en skruetrækker, hvor man drejer den lidt, således, så den er åben der. Så går man herover og justerer her. Så kommer der vand ind i, så holder man øje med manometeret, som stiger stille og roligt. Det kan gå lidt stærkt, så hold øje med det. Når den så kommer op på den røde streg, eller 2 bar, højst 2 bar, så lukker man igen. Den ene ende af slangen, der, og igen herinde under, som er lidt specielt, da det er inde under varmvandsbeholderen. Men husk endelig at lukke begge steder, da der ellers vil stå tryk på en slange, og det vil ikke være godt.